Hvor langt er vi i forhold til, hvis vi... Skal vi lige tage... Vi plejer altid at køre vores spørgsmål. Skal vi lige tage en hurtig break fra de her seriøse PT-snak, og så lige gennemgå de spørgsmål, vi altid spørger? dem skal vi have i hvert fald. Gæster. Så kan det være, at vi deler den op, sådan at det er den sidste halvdel af episoden, der kommer på load. Det ved jeg ikke. Vi ser, hvad der sker. Det finder vi ud af. Ja. Fordi vi stiller altid lidt gode, fantastiske spørgsmål. Klassikeren, det er meget inden for bodybuilding-nischen især. Gaffel eller ske? Ja. Vi skal spise et måltid. Hvad vil jeg? Altså, det kommer meget ind på, hvad jeg spiser, men hvis det er enten eller, så er det højst sandsynligt en ske. Sådan. Altså, hvis jeg kun måtte vælge én ting resten af mit liv at bruge til alt, jeg spiser, så vil jeg nok også gå med en ske. Tak. Ja, tak. Altså, der er sæt med mange ting, jeg vil være træt af at spise med en gaffel. Ja, tak. Jeg skulle nok finde en løsning med en ske, tror jeg. Ja, det er det med skeen, der finder man løsningen. Ja. Vi havde 2 i går, der sagde gaffel. Tøser. Ja, tøser. De Jamen, er altså. for fine. Jeg vil gerne sidde og nippe lidt i det. Ja. Okay. Gør lige stik. What? I kan jo tilføje pinden til næste gang. Ja. Ske, pinden eller gaffel. God suppe med pinden. Ja, præcis. Det tager lidt lang tid. Pinden har I set ham Man skal nyde så Ja. har vi snakket om det før? Ja. Ham der vil så det helt kaffe. Han har sådan 10 liter eller sådan et eller andet. Fyldt med vand, saftvand. og så vil han drikke det hele med... Ja, det er ikke engang saftvand, det er bare vand. Det er bare vand, og så vil han drikke det hele med en tændstik, eller sådan noget, eller en pind. Ja. Og så til sidst så var det bare helt rødt, fordi hans tunge bløder så meget på den der tunge på, så står bare sådan noget og kører. Det er derfor, jeg husker, som om det var saftvand. Det er fordi, jeg kan huske, jeg ser det røde vand for mig med. Sådan, det er jo det bliver der så meget på tungen. Okay, det må vi nødt til at lige vise jer Altså, bagefter. hvem gør sådan noget? Det er jo helt godnat, mand. Ja, visninger. Gå ind på jeres TikTok derude, og så søg på guy drinking water with a stick. Ja. In a water tank. No. Og så søg på Tuge... Søren Svend. Ja, kender den? Klassisk. Ej, det er farlig. Og så har vi et andet spørgsmål også. Ja, kom. Det er... hvilken superkraft kunne I godt tænke jer at have? I må vælge en. Og den behøver ikke være ubrugelig. Den har vi jo kørt med tidligere i et par podcasts. Nå, ubrugelig. Hvis du måtte vælge en superkraft, men den skulle være ubrugelig, hvad skulle det så være? Okay, det er grineren. Hvis I lige kommer med jeres superkraft, så tænker jeg jo... Så kan I svare på de ubrugelige bagefter. Ja, ubrugelig, ja. Okay, Martin, du må gerne lægge ud med din superkraft. Så blev det stille. Ja. Jeg ved allerede godt, hvad jeg... Okay, så jeg starter med min ubrugelig. Ja, kom. Jeg vil rigtig gerne kunne se, hvornår der ikke var... Jeg ved ikke, om det er ubrugeligt. Jeg synes, det er brugbart. Jeg vil gerne se, hvornår der ikke er kø nede i supermarkedet, nede i Coop. Fordi hvis der bare står en person, så bliver jeg sur. Så jeg vil gerne... Jeg er sådan lidt... gå nu væk. Og så, jeg gad godt, at jeg bare kunne vide, hvor mange mennesker der var i alle supermarkeder. Så jeg vidste, om jeg skulle gå derind eller ikke. Okay. den er godtaget som ubrugelig, vil jeg sige. Ja. Ja. Fordi jeg tror, du er en af de få, der vil være glad for at have. jeg vil være så glad. Så... jeg gider ikke kun det født. Der er simpelthen så mange herinde lige nu. Så får jeg heller ikke noget at spise i dag. Ja, så må jeg droppe det. Ja, okay. Jeg kan også sige, hvorfor det er superkraft, jeg har valgt. Jeg valgte teleportering. Jamen, det er også den, jeg er helt til. Men det er fordi, det er fordi, der tænker jeg med det samme business. Flyttefirma. Men ikke sådan med ting, men mere sådan med mennesker. Ja. Du ved sådan, bare en eller anden mega rig person. Ja. Nu vil jeg gerne lige til der. Så lige holde dem. Så har vi kørt. Okay. Altså, det er mere den der. Ja. Altså, min ubrugelige superkraft, det var teleportering, men ikke længere, jeg kunne se i forvejen. Så lige nu, der vil jeg kun kunne teleportere over i sofaen. Du havde det også...